der skal være fest i den lille by. Alle børn og voksne taler om det. Der bliver boder med is og pølser. Man kan også få øl. og der skal være gøjl og sjov lege. Alle glæder sig. Bare ikke, Isi. Hun bliver sur, når andre er glade. Sådan er det med hekse. Øv! så hun. Hvad skal det pjat gøre godt for? Men de kan bare vente sig. Hisi <laughs> har en tarmskade. Han hedder Kvik. Hvad vil du gøre ved det? siger Kvik. Jeg vil lave et uvær, siger Hissi. Så drukner deres dumme fest i regn. næste dag er festen i fuld gang. Men Hisik er klar til at stoppe den. Hun har en kiste fuld af magiske ting. Hun tager kun én snor frem. Der er tre knuder på. Hisi løser den første knude op. En sky, så mørk som bly, mumler hun. En tæt grå sky dækker for solen, men folk på torvet fester videre. Hisse løser den anden knude op. Hårblæst blæst fra nord og vest, siger hun. Vinden far gennem byen. Hatte og huer blæser folk. Pyt med det, siger folk. Men så løser Hisse den sidste knude op. Det skal regne alle vegne, råber hun. Og det gør det. Regnen øser ned i tykke tårer. Uff, siger folk. Vi kan lige så godt gå hjem. Nej, vent, råber Frida. Hun er lærer i byen. Der er plads hen på skolen. Børnene har jo fri i dag. Alle løber over til skolen. De tager is, øl og pølser med. Det hele kan lige være i den store sal. Der er ikke meget plads, men folk tager det med godt humør. De er jo til fest, så de vil gerne more sig. En mand kan en masse sjove vitser. To børn synger en sang. Alle lærer og klapper regnen vælter ned over byen. Men det mærker de ikke i salen. Fin fest, siger folk. Den bedste i mange år. En våd skade kigger ind. Det er kvik. Han ser, hvad de laver. Så flyver han hjem til Hisi. Nå, nah, griner Hisi. Min magi gik som den skulle. Nu er deres fest vil gået i vasken. Slet ikke, siger Kvik. Det er mor så fint. Øv, øh, råber Hisi. Det var min plan, der gik i vasken.